Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en episode af mig, der sidder og spiller Build Battle sammen med Kovacjonjevic. Det er mig, Jovic. Ja. Og vi skal vinde, Kov. Det skal vi. Det skal vi. Og vi får Pokémon nu. Vi havde en hel episode sidst, uden at få noget med Pokémon. Ja, men det går så heldigt at være ikke i dag. Tror jeg heller ikke. Flok. Wow, et ur. Skal vi lave sådan et Bornholm-ur? Ja. Okay. Vi kan også lave flere forskellige uger. Nej, man holder sig til et mesterværk. Okay. Hvad skal vi lave det af? Hovedsageligt at... Af Bornholm. Hahaha. Vi lavede tre sådan lidt, ikke? Hvad skal glasset være lavet i, Kuba? Glasset? Ja, for der er det der glas, hvor pendulet hænger. Nå, men det skal vel bare være hvidt stenglas. Jeg lover det brunt. Fordi det, vi skal tænke på, at det er sådan bedsteforældre hjem, så der er rigtig mange... Der er røget, åbenbart. Der er blevet røget voldsomt her. Okay, det kan godt være, at vi også skal have nogle andre farver ind, den er lidt ensfarvet. Jamen, det kan godt være, at vi ligesom skal gøre lidt. Skal gøre lidt. Skal vi lave en hvid urskive? Ja, ja. Og så måske nogle... er det ikke bare så lave nogle knapper, som... Knapper. Og så kunne vi eventuelt bruge nogle couple walls eller sådan noget, som viser... Skal det bare være almindelig fyldsind her, eller skal der være noget specielt? Ja, det var jeg lidt i tvivl om. Der plejer også at komme sådan et sådan kylling ud. Vi skal lave kylling. Den giver mega mange ekstra point. Folk elsker kyllinger. Er det ikke en fugl? Jo. Men er det den herop? Er det herop, den kommer ud, eller er det nedenunder? Kuk, kuk. Er det ikke bare at lave sådan en... Så lad os lave det på fence. Eller på... Lad os lave det en anden far. Jamen, er det ikke bare at placere en høne på den der? Jo. Chicken hedder den. Men den er bare meget markant, den der blok der. Kan vi ikke... Lav en glasblok. Kan vi ikke bare gøre sådan her? Ej, det kommer til at se dumt ud. Lav en glasblok. Vi kan også bare lige gøre. Hvis vi nu laver... Nej, lav en fence gate derinde. Ja, okay, I got this. Nå, det skal jeg ellers til nu. Okay, you got this. Og så skal den være åben. Når vil du så have den til at stå derinde? Nej, ud. Sådan, Nå, okay, så den er kommet ud af. Og så står en glasblok, ikke? Jo. Kan jeg gøre sådan her, uden det ser dumt ud? Bare for lige at give den noget mere form. Jo. Oh. Sådan der. Ja. Jo, den er god. Okay, vi skal helt klart have noget mere farve på. Der er ikke nok farve på det her urkår. Nej, lad os lige lave noget mere Hurlum Hej her ved glasset, ligesom dernede i bunden. Så gør det, så jeg laver lige noget siderne her. Jeg tænker altså, at glasset måske godt kan lige gå en blok lavere ned. Sådan okay. Der. Jeg laver lige et fint mønster her i siden. Plejer et pendul at være guld, eller er det sådan der fint? Jeg tror, det er fint. 30 sekunder, 30 sekunder. Vi har ikke rigtig tid til noget. Jo, jeg kan godt lige nå at lave det her mønster. Et sæt? Du er så fucking arrogant. En sikker vinder, Kåre. Jeg så er det skævt og alt muligt, det er fint. Nej, det er ikke skævt, er det? Jo. Nej, jeg har lavet det en for langt. Goodness. Du kan ikke nå det i den anden side, vel? Jo, sagtens. På 10 sekunder, jeg sagt du... Jeg kan ikke nå det i den anden side. Men det er også den her side, man kommer til at se. Jeg skal det yndigt. Ej, ja, det ligner lidt en enis. Det er der sikkert også nogen, der har prøvet. Og 100. Okay. Jeg ved godt, det var opgaven, men det er et kompas, det derovre. Ja, det er det kedelige, den pooper vi. Nej, for jeg superpooper den her. Det her. Nu er jeg ond. Okay, superpoop. Hvorfor er det sådan en... Det er et væk-ur. Den er fin. Og der er også et Bornholmer-ur. Det er bare grimmere end vores. Det er virkelig grimt. Det er for poop. Ja. Selvom vi havde de kun bygget væk-ur, så havde jeg givet det ok. Men på grund af det grimme Bornholmer-ur. Okay, klokken er nat, og klokken er 12. Nej, kvart i 12. Hvad er klokken? 9? Det kommer an på, hvordan uret vinder. Klokken er 9, fordi den korte viser peger hen på 9. Det kommer jo helt an på, hvordan uret vinder. Nej, nej. Nå ja, okay. Det er selvfølgelig rigtigt. Men nu tænkte jeg mere på, at den store viser var på... Jeg nåede ikke at vote den. Nå, prøv at overveje, den store viser, den var på... hvad er det der? Det er der nogle... Nå. Men den store viser... Nej, jeg kan godt forklare det, men... Ja. Jeg vil rigtig gerne høre dig forklare det. Der er ikke en OK. OK.
Ja, jeg synes, det er bedre, fordi der er begge ugerne sådan semi-grimme. Hvad er det her? Hvad er det? Det er en poop. Super poop. Okay, super poop. Jeg Ja, kan det godt ender. lide banneret, altså sådan designmæssigt, men jeg ved ikke, hvad det skal forestille. Nej. Hvorfor er der sådan nogle små Angry Birds? Det er også et Bornholm, men det er grimmere end vores, ikke? Poop. Ja. Jeg tror ikke, vi vinder den her, men jeg ved ikke, hvad der skulle være bedre end vores. Okay, jeg kan godt lide ham her. Jeg kunne bedre lide det med Amber. Oj, den er god. Der er en mand. Den er der sådan en urmand. Den er Det er bare for kun i okay. der er kun i 2D. Jeg kan ikke lide 2D gå. Ja, okay. Der skal være et ekstra D. Der har vi vinderen. Mit sæt ødelægger det hele. Fuldstændig. Åh, de elsker det. Lol, superpup. Wow, de hader det, Kåre. Nå. Det er sådan et morfar-ur, det her. Det er den for poop. Nå, men han har tænkt... Okay, jamen, fint. Er det ikke en telefon eller sådan noget? Jamen, det er dårligt udført, men det der lommeur. Nå, er det et lommeur? Ja. Den for... Den er bare kedelig. Ja, den er kun et D... Jeg tror, det hedder det. En uskive ting. Ikke rigtig bygget helt færdig heller. Det ligner en tærte. Okay, den får super poop, for han har skrevet Rolex. Men det er voldsomt dyrt til at gå, hva'? Ja, men det er lavet gul. Ej, det er for poop bare. Røde viser er jo et no-go. Og så han skrevet klokken. Sådan. Ej, den får poop. Ja, ok, den. Ej, det gør jeg ikke, synes, jeg pooper den. Ja, jeg pooper den. Der er ikke mere. Hvorfor laver folk den så tynde? Det er måske fordi, der ikke er tid nok. Hvad er det her? Super poop. Den er en gang i midten. Super poop. Nej, den er pæn nok, men den er bare ikke i midten. Nej, det er super poop. Nej. Hvad laver ikke et fucking ur? Det er vand! Woohoo! Men, what? Fuck, de elskede sættet, altså. Det er en forbokset enis. Jeg tror, det er kyllingen, der vandt det hele. Og mit sæt, der var lige ved at throw det hele. Jeg synes faktisk, det var okay. Jeg kunne også godt lide det. Der skulle bare have været mere farve på, så er det været rigtig godt. Det kan jeg overhovedet ikke. Græs. Ja. Okay, middelalderhus. I got this. Skal vi lave det med spruce eller med oak? Ja, du laver det. Jeg bygger terræn, så. Okay. Så må du lige sige til, hvis der er et eller andet, jeg skal hjælpe med slutningen, men jeg kan overhovedet ikke sådan noget der. Altså, jeg prøver bare at lave det, jeg byggede ind på min single player. Kan du nå det? Ja, det var sådan, det var bare de små huse, jeg har ude ved min mushroom ting. Det burde jeg kunne nå. Jeg kan bare ikke lige huske, hvordan de ser ud. Jeg kan overhovedet ikke huske dimensionerne, når jeg tænker over det. Det er ikke så smart, det jeg går. Bo for satan da. Sagde du lige bo for satan da? Ja, for... Jeg sagde for satan da, men... men det kunne også godt være Bo's skyld. Vi hader Bo alle sammen. Han er ikke en grafier. Hvad, middelalder? Hvad kunne vi have rundt omkring? Det er nu, vi skulle have haft gris med. Gris? Kan vi ikke lave en udskiftning? Wow, jeg synes ikke, det er okay, at du skifter dig selv ud på det her tidspunkt. Vi skal måske have nogle træer udenfor. Du kan lave nogle af de der store træer. Jamen, du kan ikke, du når ikke at bygge dem, men du kan bare, du ved, bare sørge for, at de bliver store. Er det, hvor højt er det, man skal lave den? Er det 4? Ja, 3 eller 4, tror jeg virker. Ingenting virker. Ingenting? Jo, der var det. Ja, man skal bare... Det er så ikke verdens højeste træ, men super grimt er det da. Ha! Det var en af de grimme. Godt, vi skulle lave nogle flere. Det bliver også et af de der grimme træer igen. Om det er super. Jeg laver lige en bro hen over her, åen. Ja. Okay, 2 minutter. Stadig god tid. Du kan også putte æbler på træerne ved de der player skulls ting. Ja. Det vil jeg lige overveje. Om det nu er besværet værd at gå ind og finde det røde. Skal vi have en dør? Ja, okay, det skulle vi. Ja, skal en dør. Kunne vi ikke have lavet taget af noget andet? Hvad er det? Det var bare for sjov. Nå. Det var bare, det ville være lidt sent at begynde på. Jo, det ville... Du mangler en skorsten. Nej, du kan ikke nå det, du kan ikke nå det. Jo, den, den skal være væk, den skal væk. Nej, nej, Kora. Sådan. Nej, hvor er det yndigt. Ja. Jeg tror altså, vi har en chance i den her gruppe. Det tror jeg også. Du har bygget det meget godt. Og det har du også. Skal vi rose hinanden lidt mere? Super poop.
Det er ham her, ikke? Hvad det kan man være 8 minutter Jeg om vil det? ind. Der er ild i. Ild i Indenfor. huset? Nå. Ja. Hvad er det her? Det er poop. Det er super poop. Er det super poop? Det vil jeg Det sige. Kunne godt være super poop, men jeg giver det bare poop. Ej, det er Ej, jeg super giver det, poop. Fint, jeg giver det super poop. Det er jo ikke noget der. Legendary. Ej, super poop. Den, ja, det bliver vi nødt. Vi bliver nødt til at give den super poop, fordi det er sådan en, den får alt for gode karakter af alle de andre. Og den er også episk, en mand, der står over og hygger sig. Er vi de eneste, der tager det seriøst? Kom nu, elsk vores bygning. Okay, der er et par stykker med grøn. Jeg kan godt lide de grønne. Jeg kan ikke lide den her. Den får poop. Er der overhovedet en indgang? Jo, der er en indgang. Ja, det er bare et cobblestone hus. Altså, det er sådan noget, man ja. Bygger på første dag i Minecraft. Men han har blandt ret mange træer. Jamen, det er da ikke et mål i sig selv. Hvad er det her overhovedet? Ej, det er super poop. Jeg beklager meget. Men jeg kan overhovedet ikke se. Vi taber den her til den onanerende mand, det ved du godt. Jeg er sikkert. Super poop. Altså... Jeg har altså ikke meget til overs for de her huse. Nej, det er ikke særlig godt. Middelalderen bygger man heller ikke bare sten. Jo, okay, middelalderborg nu. Nu nærmer vi os noget, der den ikke er færdigt. Den får... Okay, men det er så også det. Ja, og for tanken. Den er jo ikke engang færdig. Den er ikke engang halvfærdig. Den er ikke engang noget som helst. Det der, det er også super poop. Det er heller ikke engang færdigt. Og det man har 8 minutter. Hvordan er det muligt? Han har ikke engang ændret gulvet eller noget. Super poop. Han har til gengæld ændret gulvet til bare kobbelse. Ej, men jeg kan slet ikke forstå, hvordan man kan tænke det, at det kunne være kønt at vinde. Det er da sådan ruinagtigt. Jamen, det er skrald. Det er ruiner typisk. Ej, det er også skrald, det her. Den får poop. Det ligner mere sådan noget western noget. Jeg kunne godt finde på at give den okay, ikke? Men... Det er bare... Men det er også godt, fordi alle de andre så var så grimme. Vi vandt! Det er virkelig også skuffet, hvis jeg ikke havde været med. Vi er de bedste. Vi er de bedste her i verden. Vi er i hvert fald ret gode. Vi er de bedste. Det bedste af woman can get, altså. Kobra Sasaki. Oh yeah. Skal det på en t-shirt? Er det nu, vi stod i Pokémon? Det må det være. Vi har lige mødt Batman, faktisk. Han var herinde. Hvor? Jeg synes, jeg så Batman. Jo, han var der. Jeg Dragon. Så ham. Oh, please. Der kommer til at være så mange døbede øjler i det her. Er det ikke bare, vi laver end? Jo, gør det. Nå, men er det kreativt nok? Ja. Okay, jeg laver nogle tårne, du laver drag. Super. Jeg laver en af mine retarderede clay monster. Kan man få de der ting der oppe på toppen af de her obsidian tårn? Ja, nej. Det tror jeg ikke. Du var lige ved at redde mine drømme, og så ødelægger du dem bare. Ja, nej, det tror jeg ikke. Men nej. Det kommer ikke til at ske. Red mig, jeg kan ikke bygge en drage. En pæn ko, det der. Okay, vi skal nok have den op at flyve, ikke? Okay, så sletter jeg lige det her igen. Ja, okay, hvis vi nu laver vingen til at starte med. Den bliver nok lidt flagermusagtig. Altså, det kan jeg også godt bygge. Hvordan kan du stå stille og bygge? Vil bare stå stille på mig, så står du bare her og rykker med hovedet helt ekstremt. Ind i minden, du er overhovedet ikke i nærheden. Det giver ingen mening. Jeg gør det godt, Kobe. Jeg forstår bare ikke, du står stille på min. Jamen, rolig nu, Kobe. Bare abstraher for det. Jeg står ikke stille hos mig selv. Det er ikke, fordi jeg cheater leader. Du er en cheerleader. Og jeg er en dejlig cheerleader. Nej, gider du bare. Skal jeg prøve? Nej. Go, Kobe! Vi ved, du kan, du er super, man. Go, Kobe! Du er bedre som cheerleader, end jeg er. Fuldstændig. Man ved også bare, at du har brugt for meget tid med sådan nogle pomponger, altså. Jeg laver ikke andet. Ikke at forveksle med tamponger. Stadig. Jeg laver ikke andet. De giver ikke helt samme stemning, hvis man står og vifter med dem. Det kommer an på så meget. Hvilken stemning det er, man prøver at skabe? Hvis man prøver at skabe en akavet stemning, så er det nok lige sagt. For hvad end det er en begravelse, som bare snor tamponger rundt? Selvom der ville pongponger nok heller ikke virke. Det ville også være mærkeligt, hvis man stod og jublede med dem. Kunne være, det her fungerer ikke. Vi bliver nødt til at lave hovedet herop. Ja, det var vand. Og så kan vi ikke gøre noget med banner, sådan så det ligner tænder. Jo, men du står stadig stille.
Jamen rune. Det er overhovedet ikke en drage, det her, ja. Jo jo, det er en pænt retarderet drage. Det ligner mig. Det ligner en mere aggressiv flagermus, jeg nogensinde har set i mit liv, det her. Hele den her drage er bare dømt til at fail. Jamen, det er rent nok. Vi skulle have startet med en drage, der bare stod på jorden, måske. Lidt ligesom du gjorde. Men så skulle den bare have været på to ben, og så skulle den have haft en klør. Lidt ligesom sådan en T-Rex-agtig ting. Ja, jeg ændrer lige til night time. Og jeg hører lige din... Og vi skal have den til at spyle. Nu. Ja, jeg skal lige finde ud af, hvornår den er der. Det var meget voldsomt. Lige nu! Partikler! Ja, jeg gør det. Will-ja! Will-ja! Mop spawner flames, ikke? Jo, vi skal også... Det er så verdens mest... Og rolig nu, så meget ild kan Alex by. Det kan den så nu. Det ligner bare, den er fløjet ind i en væg. Flad hoved. Okay, men kan vi så ikke gøre den hoved mindre flat? Du står stadig bare stille hos mig. Kom med for helvede. Okay, så nu flytter op. Ej, jeg kom til at placere flere flames, når det gjorde ikke. Sådan der, så er hovedet perfekt. Ja. Er det ikke perfekt nu? Jo, det er det ikke. Ja, vi kan ikke gøre så meget. Har en drage ører? Om en drage har ører? Ja. Det ligner bare, at den har en virkelig grim hanekamp med den der. Hvad så med en slap? Ups. Jeg tror, det her det er fint. Vi kan ikke gøre det anderledes. Og det var bedre, det der. Altså, hvis vi havde ordentlig tid, så ville vi kunne lave noget ordentligt. Nej, men det er bare, jeg synes, det er det sværeste at bygge i Minecraft. Det er... Creatures. Ja. Jeg synes, det er så svært. Og man tror, det er hernemt, og man tænker, wow, det er mega nemt. Sådan der. Er det. Okay, det ligner mere end drage nu. Det er verdens mest retarderede ben. Prøv at gå. Men det, vi altid skal tænke på, det er, at folk overrasker os altid og gør det meget dårligere, end vi forventer. Okay, den er faktisk sådan nok. Det ligner lidt den der Spyro, eller hvad den hedder. Jamen altså, det ligner bare en Minecraft-drage, ikke? Den er for poop. Ja. Han har haft 8 minutter til det. Hvor er den drage henne? Prøv, vi har også haft 8 minutter. Og den er cute! Den er for poop. Ej, den er for okay. Jeg er ok, for jeg tror ikke, der kommer noget, der er meget bedre. Det er også det er et spørgsmål om at ligesom slå til på cuteness-faktor. Nej, jeg kan ikke lide se, den. Det er en forvokset salamander, super poop. Og et dejligt kaffebord. Ja. Salamanderbord. Salamanderkaffe. Okay, den her er... Den er sød, men... Nej, for den får poop. Er det, den ligger? Altså, jeg tror, den er bedre end vores, men den får stadig poop. Jeg er okay'er den. Det her, det ligner bare en eller anden... Nej. Det ligner vores! Super. Nej, det gør det ikke, men super. Den er også lidt grim. Det ligner en hund. Ej, jeg super pooper den. Jeg kan godt lide den, men den er for flad. En hund med vinger. Det er en hund. Jeg havde sat det til nat. Nej. Man skulle ikke kunne se, hvad det var. Jeg synes, vores er. Og vi skulle også have ændret biome til end. Kunne man det? Det tror jeg godt, man kan. Man kan ændre biome. Er det et biome? Ja, eller sky hedder det. Nej, det er vist nok blevet ændret til end. What? Hvad er det der for retarderet her? Super poop. Hvorfor er den der løftet den ene fod? Bare trækket guld med op. Super poop. Ligner sådan en retarderet val. Ja, det er egentlig meget godt. Meget fint beskrivelse. Retarderet val. Vandt vi? Vi er drawkoppe med en eller anden. Hvorfor vandt vi så? Ja, det ved jeg ikke. Nå, jeg prokker mig ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Selvom, altså, vi kan godt blive om den ikke var god, ikke? Men jeg synes heller ikke, de andre var gode. Jeg kan bedre lide den drage, der lå på maven. Eller ryggen. Den du ikke kunne lide, som du sagde var pænere end vores. Den synes jeg var pænere. Nå ja. Nå. Mange tak fordi du så med. Smid mig gerne like på den her video. Og som altid tjek Kovates ud. Vi ses. Farvel. Hej hej.